Jeg vil i den her video prøve at beskrive, hvordan man kan vise, at ligningen f af xy er lig 3. At det beskriver en ligning, når den er lig x i anden minus 4x plus y i anden minus 6y. Og til det der skal vi bruge vores kvadratsætning. Og den ser sådan her ud: a plus b i anden er lig a i anden plus b i anden plus det dobbelte produkt. Og hvorfor skal vi bruge den? Jamen det er jo fordi vi skal kigge på en eller anden cirkelligning, hvor vi kan, eller vi skal i hvert fald vise, at det beskriver en cirkelsligning. Og vi skal beskrive, at den rent faktisk har en radius, der er større end 0. Okay, hvis vi starter med at kigge her over på det første led med x'erne, så står der jo x i anden minus 4x. Og hvis jeg gerne vil skrive det om til en eller anden kvadratsætning, jamen så kunne det jo godt ligne, at man kunne bruge det her 2ab til et eller andet. Og se, der er et eller andet tal ganget med 2, der skal give minus 4x. Og det eneste tal, der kan ganges med 2 og give minus 4x, ja, det er 2. Derfor så kigger vi på kvadratsætningen x, eller kvadratet af x minus 2 i anden. Og hvad giver det egentlig? Nå ja, det giver jo x i anden, ja minus, så skal vi op og kigge på vores kvadratsætning, plus 2 i anden, det giver 4. Og så minus det dobbelte produkt, eller plus det dobbelte produkt, men det dobbelte produkt her, det vil give den negativt tal, da det er en enfaktor er negativ, så derfor får vi minus 4x. Det ligner jo lidt det her oppe, men det er ikke det samme. Så vi kan prøve lige at manipulere lidt med det. Vi kan i hvert fald skrive, at det her det ligner det, der står hernede. Så hvis vi nu den eneste forskel er, at der er de her 4 ekstra. Så vi kunne skrive, at det var x minus 2 i anden minus 4. Alright, så langt så godt. Så gør vi noget tilsvarende med vores y'er. Der står y i anden minus 6y. Så vi kigger på y i anden minus 6x og bruger vores kvadratsætning. Og den eneste, så vi har jo ligesom et eller andet, der skal være 2 gange et eller andet, der er a og b, skal give minus 6y. Det må naturligvis være et y. Og så skal vi have 2 gange et eller andet, så det giver minus 6. Det må være minus 3. Så vi kigger lidt nærmere på vores kvadrat, der hedder y minus 3 i anden. Lad os lige prøve at regne lidt på, hvad giver det her kvadrat. Ja, det her kvadrat, det må give y i anden plus 9 minus, eller plus det dobbelte produkt, som jo så er negativt her, ikke? Så vi får minus 6y. Okay, det ligner tilnærmelsesvis det her oppe, men der er 9 for mange. Så derfor så skal vi omskrive det, så vi kigger på det her, og vil gerne skrive det om som et kvadrat. Ja, det må så være lig kvadratet herover, der hedder y minus 3 i anden. Men der var så 9 for mange, så vi skal lige trække de 9 fra. Så lad os prøve at sammenholde, hvad det egentlig er, vi har fundet ud af. Jamen, vi har jo fundet ud af, at vi kan skrive det som sådan nogle kvadrater her, ikke? Så vi skriver vores første led her, x i anden minus 4x, som et kvadrat, plus det her kvadrat, vi har herover. Okay, og det vil vi gerne have til at give 3. Lad os prøve at se, hvordan det kan blive til en cirkel. Jamen igen, så har vi vi har negativ minus 4 her og minus 9. Så det giver minus 13 lagt sammen. Så hvis vi plusser med 13 på begge sider af lighedstegnet, så får vi, ja, så forsvinder vores negative tal jo, ikke? Og så får vi x minus 2 i anden plus y minus 3 i anden. Og lige 3 plus 13, det kan vi vist godt skrive om til 16. Så lad os gøre det. Og så ligner det mistænkeligt meget i en cirkel, der har centrum i 2,3 og har en radius på 4.